Mit navn er Thomas Nielsen. Jeg vil her give dig en generel indføring i finansbalancer i Dynamics X 2009. Det er den dynamiske rapportgenerator for posteringer i finansmodulet, som er generisk i forhold til de 4 dimensioner, som Dynamics X er født med: kontonummer, afdeling, bærer og formål. Den er generisk, fordi du helt selv definerer indhold og form. Du tager således udgangspunkt i primær fokusering. Hvad vil du have ud af din rapport? Hermed ligger det lidt i kortene, at man også har mulighed for sekundær fokusering. Den grundlæggende primære fokus er naturligvis kontonummer, underforstået saldo på din konto. Men du har rent faktisk mulighed for at kombinere dimensionerne, så du ser per kontoafdeling. Herunder kan du så have sekundær fokus, eksempelvis bærer. Et eksempel kunne være dit afdelingsregnskab. Her kontorhold for henholdsvis salgsafdeling og indkøbsafdeling. Hvis du har regioner som bærer, ja, så kunne din rapport se sådan her ud. Når du foretager opsætning af dine finansbalancer, er der 4 begreber, du skal have for øje. Foruden før omtalte dimensionsfokusering, så har du balanceskabelon, definition af rækker og datointervaller. Balance, eller det jeg kalder balanceskabelon, er her, hvor du overordnet definerer din rapport med navn og overskrift. Derudover er det også her, du definerer kolonnerne i din rapport. Rækkerne, ja, de er selvfølgelig bestemt ud fra dimensionsfokusering samt definition af rækker. Afhængig af din dimensionsfokusering, hvilke konti-dimensioner vil du have med i din rapport. De data, du har med i rapporten, kan du definere fra gang til gang. Men du har rent faktisk mulighed for at opbygge datointervaller. Eksempelvis år til dato, sidste måned osv. Jeg vil i de efterfølgende videoklip vise, hvordan du foretager opsætningen.